står nu her foran Aalborg Kongres- og Kulturcenter, og bagved mig er Ungdomsfestivalen allerede i fuld gang. Vi har jo taget herop for at følge Pupperskuber, det lokale band fra Maribo. Så nu vil vi gå ind og få os en lille snak med dem. Følg mig. Det var mig og Emil, der har hørt punk sådan lang tid, da vi dannede band, og så vi startede med at spille punk, og så er det jo bare sådan fortsat med den stil. Det var ligesom, der har vi jo fortalt Daniel og Peter starten, at det var punkmusik, vi spillede. Det er de også fint med. Nå, men jeg er så gået rundt her, og jeg har kigget på nogle af de andre punkbands, der er her. Og det er jo, når man kigger på dem, så har de jo farvet hår og spikes og lange kæder, læderjakker og sådan noget, og hullede trøjer og sådan noget. Men jeg er jo sådan, hvad kan man sige, mildestat påklædt. Har det noget at gøre med musikken og genren, eller hvad? Vi spiller en form for skatecore, altså noget lidt hurtigere og mere melodisk punk, hvor der er mange andre punkbands, som spiller noget mere aggressivt. I det musik, I spiller, er der så et bestemt budskab, I vil ud med? Er det sådan teksterne, de handler om noget specielt? Det er bare det er dagligdags ting, man oplever, der er følelser, man har, altså ting, man kommer ud for. Det er det, vi skriver om, og det vi synger. Altså, vi har ikke noget budskab med Frels Verden, fordi at vi er 4 vidt forskellige personer, så jeg tror ikke engang, vi kunne samles om et budskab på, hvordan verden skulle se ud. Se noget fremtid i jeres musik, sådan CD-udgivelse, måske berømte en dag, eller? Ja, vi har fået mulighed for at indspille CD op, når det hedder Sundtoftegård i Nykøbing, for et meget lavt beløb, så det er meget heldigt. Der skal vi så have fundet et sted, hvor vi kan få brændt nogle CD'er efter det, og så er der et par butikker inde i København, der vil sælge vores CD'er, nogle punkbutikker, men det er jo ikke en udgivelse, som sådan, men der er nogle folk, der kommer til at høre vores musik. Der er jo ikke PR jo. Det er jo ikke ligesom, hvis man får en CD fra Sony. Det er jo, vi skal selv betale, så det giver lidt andet. Der er jo ikke så meget reklame og sådan noget. Vi kan jo ikke lige sætte en reklame i fjernsynet. Punk, den har ikke sådan, i Danmark er det ikke særlig stort, men hvis du kigger i Sverige, så et band, der hedder Millencolin for eksempel, de kan komme op på plads nummer 4 med deres album, så i USA der er det faktisk den største genre næst efter mainstream-musikken. Lever I op til ordet og betydningen af ordet punk? For det er jo sådan, vi har slået det op og set, hvad det betyder. Så vi vil bare høre jer, om I lever op til ordet punk. Ja. Jeg ved ikke, hvad det betyder, men det gør vi. Altså, der er mange punkbands nu, som ligger på MTV og sådan noget, som mange godt kan lide. Offspring, Green Day for eksempel. Og der er mange mennesker, der kan lide folk, som også godt kan lide rock og pop og hiphop og sådan noget. Så. Det er nemlig sådan, jeg slog ordet op, punk der. Og der stod, at det var et ord, der blev opfundet i 1600-tallet for homoseksuelle drenge og kriminelle. Så ved I det til... Godmorgen. Nå, har det været en hård nat? Ja, vi kommer i seng klokken lort. Vi skulle ligge og more os jo. Så, men vi er friske på at spille. Har der været nerver på? Nej, ikke endnu. Det er ligesom om, nu har vi fået vendt os af, men de første par gange vi spillede, der var det slemt. Okay, så I er klar til at optræde i dag, sådan klokken 3 på Europascenen? Jo, vi har koffeinpiller med, så vi er altid klar. Jeg synes, du lover festen lidt i nat. Jeg har ligget lige ved siden af dig. Er der nerver på, eller er du ved at skide bukserne af skræk, eller? Ja, det er meget luft mere. Okay. Oh Lord,
Kender du det band, der hedder Pooper Scooper? Nej, det gør jeg ikke. Kender I bandet, der hedder Pooper Scooper? Nej. Kender du det punkband, der hedder Pooper Scooper? Ja. De skal spille over på Europascenen i dag kl. 3. Er det sådan, du skal over og høre dem? Jeg tror det. Det tror du? Ja. Det ligner som om, det er sådan, I udfordrer hinanden eller sådan noget. Er det sådan en slags kamp? Ja, det er sådan, ja, det kan man godt sige. En kamp, der foregår i dansen på gulvet, sådan set. Har vi dem? Nå, knægte, så er det lige før. Det er lige op til. Hvad tænker I på? Hvad går der gennem jeres hoveder? Du er kolde hænder. Er I kolde? Har I styr på tingene? Ja, det er lidt sommerfuglen. Vi mener, vi har styr på tingene. Vi satser på det. Jeg er ikke så nervøs, faktisk. Okay. Du fører drengene i mål. Ja. Du får altid kolde hænder, indtil du skal spille. Inden du skal spille solo. Hvordan ser det ud nu? De bliver bedre og bedre hele tiden, men vi skal lige have dødmetalgitronen først. Prøv at holde din hånd sådan her. Vi ryster. Der er lidt nerver på. Vi skal nok klare den. Held og lykke. Så er det lige før, vi skal til at grave lidt dybt i den lollandske muld. Finde nogle gamle roer frem. Vi skal simpelthen have fat i noget punkskar-musik. Fra Maribo Ungdomsklub. Er der nogen fra Maribo Ungdomsklub? Okay. Vi skal have fat i bandet, som hedder Pooper Scooper. Tag godt imod den. Den her hedder Puzzlehead. Meget undskyld. Kom her. Bonjan! Okay, det er nok nerver og sådan noget. Vi prøver en gang til. Igen, Puzzlehead. Hej, vi hedder Pooper Scooper, vi spiller gangsterrap. Ja, så I musik går alt jer, der hører hiphop. Og næste sang er Sommer Sover, den er knap så brutal. Tonight now.
doesn't really change when things find out that fun that we once had. Yeah, makes me realize that this is hell.
vi sidder så her med René fra All Star Grease. En af de 6 sanger fra bandet. Lad mig høre en gang, René. Nu er de fleste bands, der spiller i aften, det har været punkbands og sådan noget. Hvad havde du af forventninger til aftenens optræden? Til vores egen optræden? Det havde jeg store forventninger til. Vi har sådan satset meget på den her aften, og vi har prøvet at gøre det så rigtigt, så vi kunne få noget salg ud af det og få nogle gode jobs ud af det. Så vi har brugt mange kræfter og sådan noget, især til i aften. Jeg regnede da selvfølgelig med, at der kom nogen med, så at vi kunne holde på dem så længe, havde vi nok ikke regnet med. At det er jo på toppen, ikke? Når man kommer ind, og efter første nummer, så er publikum med, og det var helt vildt fedt, og de var der jo også. Så der var nogen, der ædede ud, det er klart. Men dem, der var tilbage, de fyrede den jo af, og det var helt vildt godt. Og ellers så, altså det er også, det er meget det går på, ikke? Det er noget med en kontakt med publikum, ikke? Fordi hvis de ikke er med, jamen, så fungerer vi sgu heller ikke optimalt. Men det var godt nok. Det var sgu sjovt. Nu skal vi hjem lige og høre det, om det så var også i orden på den måde, men vi havde det sgu sjovt. Nå, I har lige været inde og høre Grease. Hvad synes I om den koncert? Det var helt vildt fedt. Det var rigtig godt. Har I været inde og høre Grease i hallen? Ja, vi har. Okay, hvad synes du om det? Fantastisk. Vi har set den op til flere gange. Vi sælger tissekort. Tissekort? Ja, til vores toiletter. Hvad er det? Det er røde eller blå kort til drenge og piger, som koster 10 kroner for 12 ture. Hvordan har I fået det job her som tissekoner? Someone told me long ago, there's a rain before the storm. I know it's been coming for some time. When it's over, so they say, it'll rain a sunny day. I know, shining down like water. I wanna know
it forever, on it goes. Through the circles, fast and slow, I know. You can't stop, I wonder. Herinde har vi så alle scenerne placeret. Scene 1-5. De er så placeret hele vejen ned ad den her lange strækning. Og ude i siderne, der kan man få mad, og man kan få alle mulige sjove ting. Og der er hyggelige mennesker her, som du kan se, at de alle sammen ser lækre ud. Der har simpelthen bare lækkert at være. Så er vi ved scene 3, 4 og 5 på Aalborg Ungdomsfestivalen. Det er sådan, at de små bands, de kommer herop og spiller, fordi det er små scener. Vi kan prøve at kigge ind på scene 3 og se, hvad der sker. When I wake up with my makeup, it's too early for that. Waiting and fading somewhere in Hollywood. I'm gotta came here with your kind of love. Kender I det band, der hedder Pupperskuber? Overhovedet ikke. Nej. De er sådan temmelig kendte. De kommer lidt fra Majbo-området. Siger ikke noget? Overhovedet ikke. Hvad for noget musik lytter I til ellers her? Jamen, nu skal vi selv ind og spille på scene 2 klokken 2, hvor vi skal spille noget rock. Hvad hedder jeres band? Discount. Ja, det var noget stokkonflikt, så fandt vores keyboardspiller på det navn. Okay. Jamen, jeg ønsker jer held og lykke så. Change to another girl's name. Oh, it ain't no fun no more. Lige i øjeblikket er der et indisk band, der er i gang med at spille, og de trykker den helt vildt af. Vi skal lige ind og se, hvordan det går. Der står nogle her bagved mig og går helt amok. Undskyld dem. Hvorfor er I her? Det er helt vildt fedt. Hvorfor det? Forstår I, hvad de synger? Overhovedet ikke. Det er tanken, der tæller. Det er anderledes, og det er helt vildt fedt. Det er en fed rytme. Jeg synes fandme, Harpe, det begynder at blive lidt trivielt her med interviews og sådan noget. Skal vi ikke prøve at bytte en gang? Kunne du ikke? Jo. Kunne du ikke tænke dig? Altså, jeg ved ikke. Det kan man da godt. Bare. Jeg har ikke noget at lave lige. Okay, lad os se. Så får du mikrofonen. Så står jeg her. Ja, så nu skal du bare finde nogle interview. Jeg finder så med nogen. Så skal vi have et indslag, et eller andet idé. Hvad siger du? Du har ikke nogen kæreste, vel? Nej, det har jeg ikke. Måske skulle vi prøve at finde dig en? Det kan vi godt. Ja, okay. Lad os gøre det. Ja, okay. Til sådan en festival her, så er der jo en masse babes ud over al den gode musik. Og som sagt, så har jeg jo ikke nogen kæreste, så måske om det var en lille opgave, en lille mål, en udfordring, jeg kunne tage op og se, om det var noget, jeg kunne gøre. Nu jeg kan se, at Rune har i hvert fald enig. Men lad os prøve at finde den første. Jeg kan se, der står en hel masse derovre. Jeg tænkte bare på, om din far, han har nogensinde stjålet noget. Stjålet noget? Nej, det har han ikke. Det er fordi, at sådan som jeg kan se det, så har han taget alle stjernerne på himlen og puttet dem i øjnene på dig. Hvad det hedder, jeg har tænkt på, jeg har en masse andre ting, vi måske kunne snakke om. Der har et værelse heroppe, hvis du har lyst til det. Værelse? Ja, vi har sådan et værelse heroppe, hvor vi har vores udstyr og en hel masse andre ting. Kun mig? Ja, vi kan lære hinanden at kende så. Nå i? Ja, tjener. Var det ikke noget måske? Du er kæreste på for fanden. Har du kæreste på? Ja. Nej, så går det. Kom, vi skyder. Hvor lang tid har du stået her? Altså, i den her bikse har jeg stået siden i går. Siden i går? Ja, omkring 7-tiden der, hvor vi åbner herude. Så har du meget ondt i benet? I benene? Nej, ikke i benene, mest i ryggen. Det er fordi, jeg tænker bare på, at du må da virkelig have ondt i benene, fordi at du har gået i mine tanker hele dagen. Hvad er det for en joke, det her? Jeg tænkte bare på, om der er nogen af jer, der havde fået Kellogg's eller sådan noget til at spise til morgenmad. Ja, det har vi alle sammen. Yes, alle sammen. Så er det derfor, fordi at jeg synes simpelthen, I vækker sådan en tiger i mig. Det er derfor. Vi har sådan en værelse heroppe. Om du ikke vil med op og se alt mit videoudstyr. Nej tak, du vil have se en frimærkesamling. Er du gift? Nej. Har du nogen kæreste? Ja. Nå, okay. Så jeg vil bare høre dig, fordi jeg vil bare høre, om du troede på kærlighed ved første blik.
eller om jeg måske skulle gå forbi et par gange mere? Ja, så skulle du nok danse lidt for mig. Det er simpelthen kærlighed nu? Nej, men jeg ved ikke, om det er ægte. Den er ikke ægte? Nej, tror jeg ikke. Er der kærlighed her ved første blik? Hvad? Er der kærlighed ved første blik her? Er der noget her? Ja, nej, det tror jeg ikke lige, men nej, fordi jeg vil også gerne lige... Altså, jeg kan sagtens tænke, wow, han ser godt ud og sådan noget, men jeg vil godt lige lære personen lidt at kende også. Hvad siger du? Ja, det samme. Okay, ja, synes du, jeg ser wow, han ser godt ud-agtigt? Ja, du ser wow godt ud. Hvis jeg nu sagde, at jeg er kommet hele vejen fra Fyn, bare for at være sammen med dig i aften, hvad vil du sige til det? Det ved jeg sgu ikke. Okay, Dorte. Hvor gammel er du, Dorte? Jeg er 15. Okay, jeg vil lige høre dig, om du tror på ægte kærlighed, rigtig kærlighed ved første blik? Eller om jeg bare skal gå forbi et par gange mere? Ja, det gør det. Virker det? Måske, det ved jeg ikke. Okay, det er fordi, hvis det virker, så tænker jeg på, at jeg har sådan en værelse heroppe, hvor jeg har alt mit udstyr, og kameraudstyr og sådan noget. Om du ikke vil med op, så vi kan lære hinanden bedre at kende, måske? Ej, det ved jeg ikke. Vil du ikke tænke over det? Jo, jeg vil tænke over det. Men Dorte, hun er simpelthen vendt tilbage, og hun har tænkt lidt over tingene, eller hvad? Du har tænkt over tingene, det jeg spurgte dig om? Jo. Ja, okay. Det er i orden. Det er i orden? Ja. Vi kan godt snakke sammen. Ja, okay. Hvis du vil holde den der, så ses vi simpelthen senere. Jeg skal lige den her med, du. Godt? Yes. Hej. Ja. Hvad med... Nå? Hvad fanden? Okay. Det er så meget tilbage. Hvad synes du om den udsendelse, du lige har set? Var det bare det bedste, det smukkeste, det vildeste, det mest utrolige, du nogensinde har set på HLTV? Altså en udsendelse, der virkelig sparker numse. Så lad os høre din mening, så vi kan bikse op med mere samme skuffe. Synes du derimod, at den udsendelse, du lige har set, var det værste lort? At vi med dette program virkelig har dummet os? Altså at denne udsendelse i sig selv er grund nok til aldrig mere at se HLTV, så kontakt os, så vi kan straffe den programansvarlige. Ring, fax, skriv eller e-mail os allerede i dag. HLTV, fordi vi tænker på dig.